Goddag og velkommen til Kanal Tux. Goddag til Kanal Tux. Goddag til Kanal. Goddag og velkommen til den 6. udgave af Kanal Tux, som i denne ombæring kommer til at handle lidt om noget KDE. Ja, og noget videoredigering med noget OpenShot. Yes. Men lad os starte med for begyndelsen. Ja. Som I kan se, vi er rykket ud i det grønne. Hvor er det, vi er, Jesper? Vi er så langt væk, så det er der Eskilstrup på Falster. Ja. Og vi ved jo, at vores brugerundersøgelser har vist, at nørder aldrig nogensinde kommer ud. Nej. Så derfor har vi taget ud hjem til dem. Og det betyder jo også, at der en gang imellem, så kommer der en lille bil forbi, ligesom nu. Det kan man sikkert høre, og det er alt sammen en del af stemningen her. Og nogle gange så kommer jeg til at se rigtig forskrækket ud, og så Peter han siger, det var bare en fugl, Jesper. Ja, det er bare en fugl. Det er natur, Jesper. Ja. Vi er simpelthen taget hjem i min have. Ja. Børnene er fanget inde i huset. Låst af. Fuldstændig. Kone holder vagt, det gør hun godt. Ja. Og så har vi dejlig backdrop her. Simpelthen. Vi behøver ikke green screen. Nej. Naturen er så vores det green bliver screen. en hurtig udgivelse den her gang. Ja, det er fantastisk. Ja. Så kan man jo... Det er græs, det grønne til de brug. Og det har været træ. Ja. Og det andet, det er sådan en slags vildhave. Ja. Ja. Det er sådan, ja. Det er til pindsvinene. Ja, det er rigtigt. Det er til pindsvin, de små søde. Kravl. Ja. Ja. Jeg synes, vi bare skal hoppe til... Skal vi hoppe til nyhederne? Det synes jeg er en god idé. Ja. Ja, den første nyhed. Ja, det er et spilfirma, som et af de her indie-spilfirmaer, Yes. Det vil sige uafhængige, som laver spil. De har lavet et spil, som de selv har smidt på Pirate Bay. Og lidt omvendt, kan man sige, hvad man normalt gør. Ja, og nu er det med her i showet, fordi de selvfølgelig også har lavet en Linux-version af spillet. Yes. Og det har så medført, at det faktisk har... Jeg ved ikke, hvordan de har målt eller kommet frem til det, men det har medført, at det har øget deres salg. Ja, det er jo sådan forholdsvis nemt at gøre, kan man sige. Man kan jo se, hvor mange salg har man her op til. Nu ligger vi på Pirate Bay, stiger det. Ja. Og det har det jo så gjort. Ja, man kan jo ikke sige, om det vil have steget under alle omstændigheder. Nej, men man får en indikation. Det har i hvert fald fået, det har jo fået en hel masse omtale, fordi de har valgt at gøre det på den måde. Nemlig, men det er jo lidt sjovt at tænke på, når man hører en masse spilfirmaer, der siger, vi kan ikke lave spil til PC, fordi at piratkopiering gør simpelthen, at det ikke er rentabelt. Ja. Men det her, det viser jo bare, at hvis man har et godt spil og en god idé, så er det faktisk ligegyldigt. Og det er, firmaet hedder Tiny Build Games, og spillet hedder No Time to Explain. No Time to Explain. Det skal lige siges, at det faktisk kun er en Windows-version, der ligger på Pirate Bay, men den kører fint under vejen. Jeg har prøvet den. Det er jo og det er faktisk det er et rigtig hyggeligt lille spil. Ja. Så prøv det. En platformer. Yes. Ja. Jamen, den næste nyhed, vi skal kigge lidt på, Jesper, det er jo, at OpenShot, vores allesammens videoredigeringsprogram. Og det er jo endelig så lidt fresh med nyhederne, kan man sige. Ja, fuldstændig. Det var i går. Ja. Det er kommet en version 1.4 efter 7 måneder, så vidt jeg husker, udvikling. Ja. Og det bringer nogle improvements. Det skal være moderne det her. Nej, nogle forbedringer til håndtering af tidslinjer og så videre. Ja. Og jeg synes ikke, vi skal bruge så meget tid på den. Nej, fordi den kigger vi jo på senere. Nemlig. Så der kan I få syn for sagen. Ja. Ja, så var der en lille joke med, at kerne version 3.1 muligvis ville få Windows 3.1's logo som bootlogo. Jeg synes, det var lidt sjovt. Ja, Peter han synes, det var rigtigt. Jeg synes, det har været voldsomt morsomt. For det første, så er 3.1, det er jo bare en udviklerversion. Ja, altså, hvad for en af dem? Ja, også Linux-kernen. Ja, Linux-kernen. Hver gang det er ulige numre bagved kommaet, så er det en udviklerversion. Så vi får aldrig at se den. Man kan selv jo. Ja, hvis man selv vil kompilere. Så kan man jo selv putte det logo ind. Ja. Jeg synes, det kunne være meget sjovt. Jeg ved så ikke helt, om det blev vedtaget. Det var jo bare et forslag, der lå et eller andet sted. Ja, det var vist bare en joke. Der er nok også noget med noget copyright. Og apropos kerne. Ja. Kernel.org. Ja, kernel.org og Linux. Ja, er blevet hacket. Ja. Vist ikke på grund af manglende sikkerhed fra de diverse sites side, men vist fordi, at der var en bruger, der var tilknyttet begge sider, og hans
login credentials, så var blevet kompromitteret. Okay. Og det har jo medført, at Linux.com har været lukket, og sådan lidt forskelligt. Ja. Og de har ikke helt vidst, altså der er ikke noget fare for kernen, fordi de har jo hash-sums og alt muligt, de kan tjekke det op på, så hvis der er sket ændringer, kan de se det. Så man skal ikke være bange for, at der er installeret en bagdør i kernen. Men hvem kan finde på sådan noget? Steve Jobs. Det ved vi jo selvfølgelig ikke. Han har så meget fritid nu. Ja, nu hvor han er stoppet, han sidder bare derhjemme. Die. Lead hacker. Nej, jamen, hvem kan finde på det? Måske nogen, der havde håbet, at man kunne placere en bagdør. Måske nogen, der vil teste. Ja. Eller måske bare nogen, der sådan synes, at de skulle prøve. Der er der mange andre sider, der er meget sjovere og mere politisk korrekt at hacke, hvis man kan sige det sådan. Man kan sige, det er meget godt gået det første gang, det skete. Ja. Og de har jo så også responderet utroligt professionelt og hurtigt. Og været åbne omkring det. Meget. Ja. Så må det ikke bare, det går over? Jo, selvfølgelig gør det det. Jeg synes ikke, det er sådan en kæmpe ting. Jeg er i hvert fald ikke blevet mere utryg. Nej. Også fordi, at hvor mange gange er Apple blevet hacket? Hvor mange gange er Windows? Eller Solaris? Hvor mange gange... Jamen, jeg mener ikke nødvendigvis styre boksen eller maskinen ved dig, men nogle af de centrale servere. Ja. Det ved vi jo ikke. Nej. Men det ved vi her i hvert fald. Men der vil vi nok heller ikke få noget at vide. Nemlig. Nej, så det er jo dejligt. Ikke at de er blevet hacket, men at de er åbne omkring det. Ja. Så no worries. No worries. Be happy. Dum. Næste. Ja. Den ligger tæt på dig, Jesper. Den var du glad for, den nyhed. Ja, politikerne, jamen det er Soren Ding. Jeg kan ikke huske, hvad hedder han nu? Nikolaj Sonne fra Soren Ding, der havde interviewet de danske politikere herop til valget. Ja. Og spurgt, om de ville vælge open source. Ville de det, Jesper? Det svarede de faktisk alle sammen ja til. Jeg synes stadig... Der var nogen, der var lidt mere vage end andre. Der var nogle af dem, der virkede lidt som om, de ikke anede, hvad det egentlig var, der blev snakket om. Ja. Men jeg kan godt fornemme, det er politikere. Ja, det kan man godt. Jeg vil så sige, og det er overhovedet ikke... Nu vurderer jeg ikke på deres politik generelt. Det er mere på det svar enkeltstående der. Ja. Jeg kan godt lide enhedslisten. Ja. Jeg siger ikke, at jeg kan lide dem politisk. Jeg kunne godt lide deres svar. Skal der open source i det offentlige? Ja. Så er det fandme slut. Så er der ikke mere at snakke om, mens de konservative... Jamen, virksomheder, tjene penge, gratis, vi forstår ikke mekanismerne bag det. Og igen, det er ikke politikken, det er bare svarene der kommer. Det er ligesom om, der er en, der lige sådan 5 minutter forinden har stukket ham papir i hovedet og kigget. Fritiden, gratis, virksomhed. Og så lige sammen med det, når vi snakker om det, så læste jeg lige her den anden dag angående, hvad politikerne får IT-udstyr, når de starter. Nej. Ved du, hvad de starter med? Ja, det ved du så godt, fordi jeg blev simpelthen... og skrev det ind på Google+. De får en Lenovo bærbar. Det er jo så fint nok. Ja. Det er hvad det er ved. Så får de gået døde med en iPhone. Det er sådan, så de kan spille Angry Birds. Hvad skal de med en iPhone af alle ting? Ikke. Jeg ved det ikke. Jamen er det sådan en politiker startpakke nu så, eller hvad? Ja, det er en politiker startpakke. Så vil jeg være politiker for at sælge iPhone. Ja. Og købe mig en Android. Ja. Behold dit lort, vil jeg sige. Behold det. Jeg vil tage computeren. Du er Belzebub skøge. Men det, der til gengæld var godt ved initiativet, det er, at de får en IT-mentor. Ja. Så nu der er en, der kan sige, open Word. Ja. Klik indsæt. Ja. Nej, jeg ved ikke. Hvad skal han? Er der nogen, der ved Genstart. Genstart. Det, jeg er mest trist over, det er mine skattepenge. De går til iPhones. Så specifikt et firma. Til iPhones? Ja. I stedet for, at man har kigget på markedet. Et af verdens ondeste firmaer. De er i hjertet af vores regering nu. Ja. Jamen, det er sørgeligt. Faktisk så er der visse forskningsresultater, der tyder på, at Steve Jobs kan fjernkontrollere folk, der har en iPhone. Jeg har selv stået på undersøgelsen. Deep. Corporate America. Magic. Ja. Nå, det er godt, de har fået IT-mentor, fordi de fatter ikke en skid af det. Ja. Men det er ærgerligt, at de har fået en iPhone. Ja. Det vil vi godt stå ved. Ja. Ja, det næste. Ja. Der har jo været... vi snakker om Apache nu. Ja. Webserveren. Yes. Vores allesammens dejlige webserver. Ja. Den har jo igen... Alle. Hvad? Over dem alle. Over dem alle. Ja. Ja. Den har jo i en årrække, der har Windows' IIS, deres Internet Information Server, et eller andet, har halet ind på den. Men... Ja, det har den faktisk. Så den har fået højere markedsandel. Men nu er billedet fuldstændig vendt. Ja. IIS, MS' onde tvilling til Apache, er gået tilbage, og Apache styrer suverænt. Så kom den tilbage, hvor den hørte til. Lige præcis. Og så er der nogen, der siger, jamen hvad med Nginx?
Og hvad hedder det nu? Hvad med Kinect? Spørger jeg så. Ja, men det er sådan små nogen. Det er lige meget. Okay. De er hurtige, men det er vist også det, de kan. Vi kan godt lide at passe. Ja, at passe. Ja, det er jo dejligt. Open source vinder frem igen. Næste nyhed. Og det er også med Microsoft. Ja. Ikke? Med den nye Windows 8. Ja. Der forlyder jo rygter om, at de vil fjerne BIOS'en og proppe noget andet ind i stedet for deres, hvor... ja, UEFI. Ja, så man ikke kan dual boot mere. Ja, det er fordi, at Microsoft de vil gerne have, at for at man kan starte Windows, for at komme rootkits og sådan noget til liv, så skal det, som der bliver den nye BIOS, som der ikke er det, skal så tjekke styresystemets certifikat. Er det rigtigt? Ja. Og så starter vi op. Ja. Hvis det ikke er et certifikat, eller hvis det er et forkert certifikat, så... det er mine børn, der er derhenne. Nå, ja, de hænger på en... Far, de vil være med. Nu fik moren jaget dem væk. Ja. Det var noget med en pind. Nå, hvor kom vi fra, Jesper? Nå, jo, boote-certifikat. Ja. Hvis man så ikke... Hvis det der stykke hardware, BIOS'en, som ikke er en BIOS, men som der bliver en BIOS, så ikke kan se certifikatet, eller det er forkert så kan man ikke starte op. Så kan man ikke starte op. Nej. Og hvordan Linux skulle komme ud over det, altså at alle distributioner, og vel også kerneversioner, skulle signeres digitalt og leveres med et sådan signatur. Ja. Og der er vist noget med, at man heller ikke kan distribuere dem under en GPL, hvis det så er tilfældet. Men der er noget med, jamen altså, det er jo stadigvæk på planlægningsstadiet, så der er ingen grund til panik endnu. Microsoft har jo også selv været ude og sige, at hvis det er et problem, så kan man slå det fra. Ja. Så det er men det er jo ikke noget, de styrer, det er jo noget, hardwareproducenterne styrer. Lige præcis, så det bliver rigtig, rigtig spændende. Ja. Det er noget, vi følger med i. Ja, det minder bare om dengang, hvor de lavede det der ACPI, det der strømstyring, hvor Microsoft også var med til at lave det. Og det var en af grundene til faktisk, at Linux har været så ringe til at finde ud af, hvor meget strøm der har været på dit batteri. No. Fordi det var så svært at kringle rundt i. Okay. Typisk Microsoft. Bøv. Ja. Vi håber, vi kan dual-boote, ellers så må vi single-boote i en rigtig Linux. Ja. Og ellers så må vi jo bare lade være med at købe maskiner med Windows 8 på. Ja, det er rigtigt. Så, ja. De kommer også med, så du den der sammenligning med Windows 8 og var det 3.1? Ja, det er mig, der har lagt den ud på Google+. Så du den. Ja. Det var sjov. Fnis. Jesper note til os. Læg det lige i shownoterne, så de kære gæster kan se det. Ja. Det var sjov. Ja. Sidste nyhed. Det viser sig, at Google YouTube har åbnet op for, at man kan uploade mere end et kvarter på YouTube. Så derfor så har vi med hjælp fra Lasse Ludermann, der har en super forbindelse inde på Luther Lassemann, der har en super IT-forbindelse, skulle jeg til at sige, internetopkobling ind på DTU, har vi fået lagt alle shows over på YouTube, pænt lagt i playlist, om det er Kanal Tux, om det er Kanal Tux Hangoutcast, eller om det er Sneak Peeks. Og cutouts, nemlig, som du så fint har formuleret det. Det er meget godt. 2 meget danske ord. Ja, lige præcis. For dansklæreren. Så fra nu af, så bruger vi ikke Vimeo mere. Nej. Altså, dem, der ligger der, de bliver liggende. Ja. Altså, så bliver de stille og roligt udfaset efterhånden, som vi får rettet i bloggen, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja. Men altså, primært nu, det eneste, man skal tænke på, det er, hvis man har abonneret på videofeedet, det er, at man lige skal gå ind og gøre det igen, fordi nu peger den på YouTube. Ja. Så hvis du stadig peger på Vimeo, så modtager du ikke vores fine video i feed. Nej. Men vi er rigtig glade for det. Vi kan jo nå ud til et meget større publikum, og det er meget lettere tilgængeligt, fordi man ikke skal være medlem af YouTube for at komme ind og glo på det. Ja, og man bare kan man ikke også downloade den derfra? Det kan der findes i hvert fald et væld af add-ons til sin browser, hvor man bare kan downloade, hvis det er det, man vil. Det er simpelthen fantastisk. Og der er HTML5 player, og den er langt mere tilgængelig på mobildevices. Ja. Jeg har en kammerat med en HTC Desire, som der har haft lidt bøvl med Vimeo. Okay. Og det er jo fantastisk nu. Ja. Altså, vi skal jo lige vende os til brugerfladen og alt det der. Vi skal nok prøve at sørge for, at der ikke lige popper reklamer op over det hele, men vi skal også lige rode alle indstillingerne og så videre igennem. Ja. Det bliver spændende. Ja. Så det her bliver en første episode på YouTube. Yes, sir. Det bliver dejligt. Og det var nyhederne. Og det næste, vi skal... Nu skal vi til at kigge på KDE. Ja, fordi 7, ikke? Man skal ikke kalde os forudindtaget, når det kommer til skrivebordsmiljøer. Nej, det skal man ikke. Faktisk så tror jeg, og det er faktisk helt seriøst, at der ikke er nogen af os, vi har vores præferencer, men der er ikke nogen af os, der siger, at det ene er uforbeholden bedre end det andet. Nej. Og jeg synes, der er noget af det, der er det fede ved at køre Linux, det er netop, at man har
valget. Ja. Man har mulighederne. Ja, og jeg er... der er myg herude. Ja, det er så jo sødstand. Det er natur, Jesper. Ja, nej, og vi har ingen præferencer om noget af QT eller GTK. Nej, det er en debat, jeg overlader til andre. Ja. Den har jeg ikke overskud til at gå ind i. Men vi har brugt meget energi på at kigge på Unity og Gnome 3 her på det sidste, så tænkte vi, så må vi hellere også kigge lidt på KDE. Og ikke fordi vi har også lyst til at kigge på KDE. Ja, bestemt. Jeg har da levet i den i en lille periode, sådan on and off, men har overhovedet ikke noget måde at hoppe over i den. Nej. Og vi har kigget nærmere på KDE 4.7, og lad os lige sige med det samme, at hvis man forventer et KDE 4.6 kontra KDE 4.7 review, så skal man spole lidt frem. Ja. Fordi at jeg tror ikke rigtigt, der er nogen på nettet, der helt præcis har fundet ud af, hvor det er, alle forskellene ligger. De minder meget om hinanden. Det er en lille point release, og forbedringerne ligger primært i stabiliteten og så videre, men lad os da kigge meget nærmere på det. Yes. Ja. Og vi hopper over til den. Jo. Så skulle vi kigge lidt på KDE. Det er nemlig det, vi skulle. Det er dejligt. Vi kigger på KDE 4.7, der kører 4.7. På en Fedora 15. På din dejlige Fedora 15. På min flotte Fedora 15. Ja. Ja, det er korrekt. Førstehåndsindtrykket, når man får installeret en Fedora-ting, det er jo rigtig flot, og du har så pyntet lidt... mener du selvfølgelig. Hvad sagde jeg? Du sagde en Fedora-ting, men det er stadig rigtig flot. Ja. Nå, men ja, når man får installeret, nu har jeg jo selvfølgelig pillet lidt ved vores lille KDE her, fordi jeg jo selvfølgelig har siddet og brugt den. Ja. Men uanset hvad, så er det et rigtig, rigtig pænt førstehåndsindtryk, der møder en. Yes. Et meget slick og moderne skrivebord, der stadig holder fast i nogle af de gamle, nogle af de andre paradigmer, med en lille startknap hernede. Jeg ved godt, man ikke skal kalde det en startknap, men jeg ved ikke, hvad man ellers skal kalde det. En launcher. En launcher, det kunne vi jo kalde det. Det kunne vi kalde det. Ja, men ellers... Det er der først sådan, der skiller KDE fra... Jamen, det er jo de her widgets, synes jeg. Ja, lige præcis. Widgets. Altså, meget af KDE-skrivebordet er egentlig bygget op på widgets, så vidt jeg ved, så er panelet egentlig også en eller anden form for widget på steroider. Ja. Og så man kan se her, de her billeder, der er her, og uret, det er widgets. Ja. Og du kan egentlig placere det hele, som du ved. Og du kan dreje dem, og du kan gøre ved. Ja. Jeg kan lige, mens Jesper snakker, så kan jeg lige kigge på det. De kan jo skaleres uendeligt op og ned, og drejes, og alt det her. Ja. Og det er jo sådan lidt specielt i forhold til andre skrivebordsmiljøer med de widgets, man finder der. De kan som regel ikke skives på den måde. Nej, men også mere... Nu kan vi lige... Men også mere, at det giver jo en større fleksibilitet, når du skal customize dit skrivebord. Det er nemlig det gør. Det synes jeg jo er meget lækkert. Og det du kan jo tilføje widgets, som du vil. Ja, og der er rigtig mange at vælge imellem. Altså, det er så spørgsmålet, hvor mange man synes, der er anvendelige. Men der er rigtig mange at vælge imellem. Dem, man kan se, der er dem, der er at vælge imellem, det er, som du scroller der imellem. Man kan jo selv bestemme, om de skal ligge nede på ens menulinje, eller om de skal ligge på selve skrivebordet. Nemlig. Det er jo nemlig forholdsvis nedlavet. Det virker meget moduleret. Ja. KDE-skrivebordet. Ja. Og der er jo altså et væld at vælge imellem. Nu er det flot, nu bliver det spændende at se, om den her der har vi et solsystem med det. Ja. Så kan man jo sige, at man kan bruge det til noget, men det er hyggeligt, er det der. Men det er der. Remember the Milk. Fint til integration af ens Remember the Milk-konto. Yes. Og der er jo simpelthen et væld af widgets. En lille ting nu, mens den ikke er låst. Har du låst widgets? Nej, det har du ikke. Nej, det har jeg ikke. Prøv lige at midterknappen en gang. Det skal jeg nok lige om lidt. Fordi den er jeg rigtig glad for. Så, okay. Du vil hente tegneserier nu? Det er jeg, ja. Kan man hente... Hvad vil du hente? XK... Det er sjovt, du siger XKCD. Ja. Den ligger lige der. Yes. Så lukker vi, så har vi XKCD. Så skulle den gerne være i gang med at hente det. Se, det burde jo være incitament nok til et par stykker, vi kender. Ja, til at installere så har vi hver dag vores XKCD, der ligger hernede og hygger sig. Det er jo fantastisk. Så kan den være der, og som sagt, den kan skalerer ikke. Og drejes og alt det her. Det fungerer sgu meget godt. Ja. Men du mente, at vi lige skulle prøve at klikke på midterste musknap? Ja, den er jeg ret pjattet med. Haha! Bum, bum, noter. Det er ikke så dumt. Note til... 12 til KTux. Yes. Og du kan blive ved. Ja. Men en ting, vi ikke helt forstår, det er, når vi så låser widgets, hvilket man som regel gør, når man er færdig med at sætte dem, som man gerne vil, så man ikke får rykket rundt på dem. Jeg trykker. Der sker ingenting. Der sker ingenting. Det synes jeg er lidt dumt.
Det er meget dumt. Ja. Det kan vi godt blive enige om. Det forstår jeg ikke lige med den funktion, fordi den er jo faktisk ret oplagt. Den er super fed funktion, synes jeg. Og vi vil lige have lukket ned. Vi skal have ordnet nogle musein. Ja. Så lader vi den her XKCD stå. Den skal blive for vores venner der. Ja. Men der er noget andet, som det kvikke øje vil have bemærket, da jeg klikkede herop. Nemlig en lille snas her, der hedder aktiviteter. Aktiviteter? Som regel på Linux, der har vi jo vores virtuelle skrivebord. Ja. Det kender vi. Det har vi sådan set altid haft. Yes. KDE-folkene har taget skridtet lidt videre og lavet nogle virtuelle skrivebord på steroider, som jeg har hørt dem omtale. Nej, vi kommer simpelthen i et Inception-tema nu. Fordi nu kommer de her virtuelle skrivebord, de kommer ind i noget andet virtuelt, kan man sige, ikke? Lige præcis. Og der har været meget snak om KDE's netbook-ting, så lad os da bare hoppe over til den. Bummelum. Så har vi der. Ja. Vi har faktisk ændret hele måden skrivebordet er skruet sammen på. Ja. Bare ved et klik. Ved et klik. Nu har vi det, som er lidt netbook-interface, eller tablet-interface, eller hvordan man nu vil bruge det. Det er meget touchvenligt. Og det ser jo også meget godt ud. Ja. Og hvad jeg egentlig godt kan lide ved det, de bruger nemlig desktop-indeksering på KDE. Okay. Og nu kan vi jo lige skrive kanal Tux. Og så ser vi, om der ikke popper et eller andet frem. Det gjorde. Der var jo så med noget... Der er nogle mails den har indekseret. Ja. Og så hvis jeg nu søger på MP4. Ja. Der var nogle film der. Ja. Og sådan er det hele vejen igennem. Ja. Det er forholdsvis fingervenligt, uden at skulle bruge musen, og du kan taste på keyboardet. Og flot ser det ud. Det er også flot animeret, synes jeg, med ikoner. Og hvis man bemærker, så baggrunden har også skiftet billede. Det har den nemlig. Du kan have fuldstændig forskellige ikoner og baggrunde fra aktivitet til aktivitet. Ja. Og lad os da endelig få næste aktivitet frem. Ja. En lille fotoaktivitet. Fotoaktivitet. Det er sådan en default-skabelon, der ligger der. Ja. Ikke med baggrunden, men med billedmappen vist på skrivebordet. Og så noget slideshow eller et eller andet. Ja, jamen det er faktisk det samme, som der var på den, da vi startede med mine billeder af drengene. Ja. Den har så bare valgt hele billedmappen. Ja, okay. Ja. Men jeg synes, for lige at være 100% ærlig, jeg synes, det er en rigtig god idé. Ja. Jeg synes godt, at de kunne have integreret det lidt bedre. Altså, nu er jeg klikket her hen på min hjemmeaktivitet, og så klikker jeg på skrivebordet, og så vil jeg gerne have den der bjælp bare falder ned. Ja, det altså, sådan, så også bare være naturligt et eller andet sted. Altså, den falder jo ikke ned, når du interagerer her. Du skal også klikke den væk igen, den der. Ja, der. Det er lidt fjollet. Det er meget fjollet, synes jeg. Ja. Så jeg tænker lidt, jeg tror ikke, der er ret mange KDE-folk, der bruger aktiviteter lige nu. Og det virker ikke til, at der er særlig meget usability indover. Det er lidt ærgerligt, for ideen er super god. Jo, men jeg har det stadigvæk sådan, men det er jo så også ud fra mit personlige brug. Det er meget sjældent, at jeg hele tiden bruger de virtuelle skrivebord. Ja, det bruger du jo så ekstremt lidt, kan man sige. Jeg elsker virtuelle skrivebord. Nu har jeg en terminal kørende her, og normalt så er jeg så en browser kørende noget billedbehandling eller noget, altså helt tredje. Jeg bruger det meget, og jeg vil have brugt aktiviteter meget mere, hvis de var mere tilgængelige. Ja. Der kunne de lære lidt af Gnome 3-folkene i forhold til den måde, de har valgt at bruge virtuelle skrivebord på. Ja, men det fede ved de her virtuelle... Nej, ikke virtuelle... Aktiviteterne, det er jo også med... Man kan have forskellige widgets og sådan noget på de forskellige skrivebord. Ja, du kan customize hvert enkelt skrivebord. Så kan man have et arbejdsaktivitetsskrivebord, og så et pornoaktivitetsskrivebord, og hvad man nu ellers har, ikke? Lige præcis. Det er vel de to ting, man egentlig har, eller ikke? jo, det må det være. Det er sgu altså meget snedigt. Noget af det, jeg godt kan lide ved KDE, jeg ved godt, det er måske billige point for KDE's side, men jeg synes kraftedeme. Ja. Så kan man sige, hvad man vil. Jeg synes kraftedeme, at de kommer med nogle af de flotteste skrivebordsbaggrunde. Jeg ved godt, det er en detalje. Nej, jeg synes det er super, super fedt. Pretty as a feature. Jamen, det er jo netop det. Ja. Og det har de altså fanget. Ja. Nu ved jeg ikke, fordi mit billede, jeg har taget, det er jo genialt. Ja, selvfølgelig. Men du kan endda sætte den til at være et diashow. Ja. Altså, så den skifter en gang vejret, kan du sætte den til. Yes. En mandelbrod. Yes. Fraktal. Det er jo fantastisk. Du kan også... kan man ikke stadigvæk det? Vælge marble som skrivebordsbaggrund? Jo, nej. Der gør du sådan her. Hvis du gerne vil have... ved hvad, det kan du. Det kan du, Jesper. Ja. Prøv at se her. Det er jeg rimelig sikker på. Yes. Mappevisning. Ja. Hvad er mappevisning? Nu får vi se. Kan du se det? Nå, ja, men nu var det ikke marble. Jeg sagde marble. Globussen. Nå, på den måde. Ved du hvad, det ved jeg faktisk ikke. Eller den blev væk. Det tror jeg, den er.
Jamen, jeg var heller ikke sikker på, om det var, da jeg først brugte OpenSUSE med KDE. Det kan godt være. Det var version 4.3 eller sådan noget. Nå, det er baggrundsbilledet. Ja. Nå, men så er det godt, vi har der var Marble med som en mulighed der. Den nåede godt nok nogle systemressourcer. Ja, det kunne jeg forestille mig. Men det var en sej feature. Men noget af det, jeg også synes, der er fedt, det er noget, der er gennemgående i KDE. Vi sidder her og kigger. Så klikker vi hernede. Hent ny skrivebordsbaggrund. Ja. Det er også en rigtig fin ting. Ej, den er sgu da. Hvad skal vi have, Jesper? Jeg kan ikke bestemme, hvad der er så meget pænt. Jeg ved, hvad vi tager den her. Er der noget Arch? Nej. Den er installeret. Yes. Så skulle den gerne poppe frem. Den er lige der. Anvend. Yes. Det er helt ærligt. Så bliver det ikke meget nemmere. Nej, det er der er ikke noget med, at man skal ud og finde billeder selv og finde den rigtige map og smide det i, for at det kommer til. Ja. Tag den, Kim. Det var ham, der er så glad for XKCD. Ja. Lad os få låst de widgets. Yes. Jeg synes, at det er fedt, for lige at få afsluttet widget-aktivitet-debatten. Ja. Der er sket nogle forbedringer fra 4.6 til 4.7, primært stabilitet og så videre. Ja, det er noget med 12.000 bugs, de har fået fikset. Men generelt med KDE-skrivebord, synes jeg, man har kunne se faktisk allerede fra 4.0 endda, og så er det bare blevet bedre. Selvfølgelig. Det er, at du har nogle rigtig gode indstillingsmuligheder, og du har en måde at gøre dit skrivebord, eller hele din desktop-oplevelse, til helt din egen. Ja. Altså, hvis du piller lidt, så findes der ikke 2 ens KDE-skrivebord. Det er mere, end hvad man kan sige om GNOME. Det er rigtigt. For at være helt ærlig. Ja, GNOME 3. Ja, GNOME 3 selvfølgelig. Ja, jamen, det var jo sådan. Ellers så er det sgu meget klassisk, som man kender det. Med en panel i bunden, der selvfølgelig kan rykkes. Og laves om og alt muligt. Der skal vi jo lige ind i systemindstillinger. Jamen, hvad er det, du venter, min ven? Jamen, skal vi ikke prøve at lave bundpanel og sådan noget om også? Jamen, hvis du vil ændre bundpanelet, så låser du widgets op. Ja. Og så har vi panelindstillinger. Ja. Ja, så kan man... Ja, det ved jeg godt. Men hvis du nu vil have et andet tema... Nå, det er det, du vil. Ja. Vi skal pille ved noget lux. Yes, sir. Og der er den her både elsket og hadet. Ja. Lad os se, hvad de kalder den. Ja, den har de også lavet om. Launcheren. Kick-off. Menu. Man kan selvfølgelig søge med det samme. Ja, det er fint, det er godt. Det er sgu sådan set alt sammen udmærket. Noget af det, de har ændret, det er, at når vi nu klikker herude på programmerne, jeg har altid haft svært ved KDE's menuer, og det er både for 3 gamle dage, og så til 4'eren. Men det er, at hvor man tidligere havde en knap herover i siden, hvor man kunne klikke tilbage, det er det så fjernet. Og der er så kommet breadcrumbs deroppe i stedet for. Ja. Det ved jeg ikke, om jeg er så glad for. Det er en detalje. Nej, men det er jo også nu, man er jo vant til det andet, ikke? Ja, lige præcis. Så det er en lille irritationsmoment for mange, tror jeg. Men ellers, altså menuen fungerer som vi kender dem. Ja. Der er faktisk nogle ret gode spil med, vil jeg gerne lige sige. Jamen, man kan sige, der følger rigtig mange ting med til en KDE. Ja, ekstremt meget. Nu se, hvis har vi måske nogen, der synes, det er totalt spændende med det der Crusader. Gode gamle dage med Midnight Commander og alt det crap der. Ja. Nu er det spændende, hvad den siger her. Jeg har aldrig kørt i root før. Nej. Dårlig forberedelse. Siger ikke noget vigtigt, tror jeg, eller... Nå, vi skulle... Ja. Der var den. Hey, ja, hvor det går. Nå, det gider vi. Jo, nej, nu er den der. Der var den. Nej. Det er fordi, den aldrig har kørt som root. Nå, okay. Konfigurator, skab din egen. Ja, det er godt. Sådan. Så var den der. Ja. Og hvorfor helvede bruger man udviklerkræfter på sådan noget nu? Vi skriver 2011. Ja, det er jo sjovt, ikke, at man stadigvæk bruger kræfter på det. Fordi at der er nogen, der er vant til at bruge de der 2 vinduer ved siden af hinanden i deres filmanager. Men man kan godt lave tingene om inde i selve kick-off-menuen, ikke? Ja. Nej, det er meget underligt. Især når man tænker, at vi kommer ind på Dolphin lige om lidt. Filhåndtering. Men nu skulle vi rode ved noget udseende. Ja. Det var lige et lille tidsspor. Ja. Prøv at bemærke skyggen. Ja. Eller hvad skal vi... Gløden? Gløden. Det er en glow-effekt, ja. Og nu synes jeg jo, altså, det er... Nogen vil have det, og nogen vil synes, det er fedt. Det er direkte ribbet for Windows. Jeg synes, det er sejt. Ja. Og jeg synes, det er fedt, jeg kan gruppere dem på den her måde. Og jeg synes, det og kan man også bonus, i GNOME. Jeg synes også, at det er fedt, man kan gruppere dem på den der måde. Ja. Hvor man simpelthen kan placere dem over for hinanden, ved siden af hinanden, i bunden. Og altså, det er ikke dumt, vel? Nej. Men til systemindstillinger. Yes. Skrivebordseffekter. KDE, de kan køre med Kvin. Det er som compositor der, ikke? Og window manager. Ja. Og den gør det rigtig godt, og det synes jeg faktisk, den har gjort i lang tid.
Ja, det synes jeg egentlig også. Ja. Jeg synes, når man sammenligner med Combi, så er min umiddelbare, det er selvfølgelig touchy-feely. Ikke noget med tal på, men at den virker lidt hurtigere end Compis. Ja, jamen det synes det er min. Altså nu kan vi se effekten her, når jeg skifter vinduer. Jeg må hellere åbne lidt vinduer, så jeg har lidt at skifte imellem. Ja. Lad os da bare køle dem op. Det ser sgu meget godt ud. Det kører. Men hvis vi ikke kan lide det, så er der allerede nogen der. Yes. Med, og enkelt og nemt. Altså et meget modsat af, hvad KDE nogle gange kunne være førhen. Ja. Meget, det er jo noget, der er kommet ændringer i 4.7, hvor de lige har fået tidiet lidt op her på skrivebordseffekterne. Okay. På den måde, det ser ud der. Ja. Generelt, altså en rigtig udmærket effekter, der uden at være for meget, fungerer ret godt. Ja. Det kan vi sgu godt lide. Det kan vi. Og skrift med et skrivebord, det kan vi jo selvfølgelig også bemærke glideffekten. Yes. Så kan vi klassiske. Ja. What Yes. Det er alt sammen hyggeligt. Og det fungerer. Det fungerer godt, og jeg synes ikke, det er ret mange ressourcer. Nej. Og det der er at sige til det, det er, når du installerer KDE, så skal der ikke installeres noget ekstra oveni, som der skulle førhen med GNOME. Nemlig. For at få de effekter. Nemlig. Og vi har jo... kan vi du huske den gang? Det ved du, den bruger jeg stadigvæk, hvis den er tilgængelig. Gør du det? Ja. Jeg skal have mine blævende vinduer. Nej. Det skal jeg. Der er alt muligt lækkert. Altså, jeg synes ikke, at de man kan sige, at de er tilbage i forhold til Combis med effekterne. Nej, det mener jeg ikke. Det synes jeg heller ikke. Ikke mere i hvert fald. Nej, slet ikke. Det fungerer lækkert. Så der er effekter med i boksen. Men vi skulle lave om på temaet også, Petermanden. Ja, jeg skulle bare lige have noget. Noget luft? Ja. Dem her, nu vil vi ikke lige gennemgå. Jeg ved godt, du siger, at vi skal ændre temaet. Jeg vil ikke lige gennemgå alle effekterne. Der er rigtig mange, og der er rigtig mange timers god underholdning. Ja, fordi man kan jo gå ind og tweake de enkelte indstillinger der, man vælger. Men vi vil ændre på, hvordan vores tema så ud. Ja. Og det er jo i øvrigt, når man tænker på den vej, som GNOME har gået. Ja. Er det jo virkelig rart, at vi på den her måde på KDE-fronten har så nem adgang til. Så vi skal ikke installere nogle extensions og hen i nogle hemmelige stier nogle steder for at installere overhovedet temaer. Ikke. Det er simpelthen så enkelt og let, som det kan være. Klik, anvend. Boom. Og hvis ikke der er nogen der, man synes om, jamen, så er det så har vi den lille stjerne dernede igen jo. Og den er jo, det er jo som jeg sagde før, den er gennemgående i alt sammen. Og vi kan søge på vurdering og hvad der blev flest downloadet med flest gange og hvad der er det sidste nye. Detaljerne på det. Yes. Altså, det er da lækkert, ikke? Ja. Og den er der. Ja. Anvend. Bang. Det var sgu jo et meget godt tema. Ja, det var slet ikke tosset den der. Næ. Men hvis man bemærker op herop ved knapperne og alt det der, det skal du indstille under vinduedekorationer. Yes. Og der kan du vælge, som du vil. Ja. Altså, der er de her at vælge imellem de forskellige. Ja, og der er også den der stjerne der. Ja, lad os da kigge på den igen. Ja. Og vi søger på vurdering. Det er mest for at komme alt lortet igennem. Altså, og du kan søge på den. Vi kan da prøve at søge på glas, hvis der er noget. Det ved man jo aldrig. Nej, det var der. Ja, så lad os da tage den glowglas. Glowglas. Det bliver da spændende at se. Så skulle den gerne være kommet ind et eller andet sted. Hvor peger du, Jesper? Nej, det var på en anden en. Den er der lige der. Anvend. Så. Pling. Den var så mindre heldig. Ja. Men det er fint nok. Vi tager Oxygen. Den er jeg glad for. Det er muligt. Det er jo så en ting, man kan gøre ved det. Ja, det er men man muligt. kan jo gå ind og tweake det hele. Indstil dekorationen. Yes. Hvor stor er kanten? Den skal være enorm. Nu svufler det hele lige ud. Det er jo meget god. Var den lille før? Var den ikke det, eller var den normal? Jeg prøver at tage meget lille. Det her, det er vist meget godt, er det ikke? Jo, det synes jeg. Og så indstiller vi igen. Det er jo bare man behøver jo ikke at anvende hele tiden, men, ligesom jeg gør nu mere for, at folk ikke kan se det. Det er igen, at det her med KDE, det er meget med rigtig mange knapper, man kan dreje på. Jeps. Drop down shadow, fald ned skygge. Det var da en herlig dansk oversættelse. Det er fantastisk. Glød, ja. Det er den her fine kant, vi kan se her. Yes, det er den, vi kalder det for glow. Så kan vi jo lave sådan en I'm a Barbie girl udgave af den. Ja. In a Barbie world. Yes. Okay. Sådan, nej. Hvor blev det flot. Det er da fantastisk. Ja. Jamen altså, det bliver jo ikke. Det der er problemet her, synes jeg. Ja, det er rigtigt.
at når du er stille på farverne, det er alt sammen fint nok. Så burde den gemme den som en brugerændret tema på en eller anden måde, men det gør den ikke. Nej, det gør den nemlig ikke. Det havde været lidt rart, at vi lige kunne... Så hvis man har rigtig fået fucket noget op, så skal man lige huske, hvordan det var før selv. Ja. Der er ikke sådan en fortryd-knap eller tilbage-knap, eller vel original. Nej, nemlig. Det er lidt ærgerligt, kan man sige. Ja. Men igen, indstikkes vinduespecifikke tilsidesættelse. Altså, du kan stille på... Ja. Hvis jeg nu vil have af KDE, hver gang den startede vinduet op, så kan jeg gå ind og stille på det. Ja. Det er da fantastisk. Ja, det er genialt. Altså for mange mennesker, vi sidder på Gnome-ruder med Devil's Pie og alt muligt, for at få det i de helt rigtige dimensioner. Og det kan man bare her. Det er med fra standard. Ja. Men noget, der igen så ikke er med, det er, at jeg kan godt lide, når den er... Når jeg kan sige til et vindue, højre klik og holde over andre. Ja. Sådan, så det altid er øverst. Ja, der skal man sådan lige avanceret holde over. I stedet for at den bare er der, ikke? Ja, det må jeg mene. Ja. Og jeg har helt aldrig forstået... Kan du ikke lige prøve at tage et vindue igen? Jo. Og så højre klik på det? Jo, lad os det. Jeg har ikke forstået det der, at det er ikke kun i KDE, det er, men hvorfor er der et menupunkt, der hedder ændre størrelse? Jamen er det ikke sådan, så du kan... Der holder jeg ikke på musen. Nå, det er derfor. Det må være det. Hvad er det smarte ved det? Ja, jamen det ved jeg ikke noget. Nej, nå, det er også. Men det var hvor var det dog et dejligt tema. Ja, det er flot. Det tror jeg, det er en keeper. Ja. Men hvis vi, du kan jo stille på alt. Ja. Men ingen roser uden torne. Nej. Nu har vi jo alt det her flotte, og du kan søge, og det fungerer. Lad os prøve at søge på effekt og bemærk. Ja. Det er da fint. Ja. Og igen, du kan stille på det hele. Ja. Kontrolstilen. Ja. Det er, hvordan det ser ud med progress bar og hele pivetøjet. Yes. Det er til at stille på. Det er da fantastisk. Der er mange timers underholdning sådan en efterårsdag. Og man kan bruge rigtig lang tid på at lave sin helt egen KDE. Det kan man. Men igen, ingen roser uden torne. Så noget som multimedia. Ja. Så har vi foneren. Hvad er foneren? Jamen, og hvad skal vi bruge det til? Og hvorfor skal KDE være den eneste skrivebordsmiljø, der bruger noget, der hedder foneren? Så vidt jeg kan finde ud af, og det er igen så vidt jeg kan finde ud af, fordi der er ikke ret mange, der helt præcis ved, hvordan og hvorledes. Foneren er et abstraktionslag, der gør, at du kan skrive dine Qt-programmer til foneren, som så tager sig af, hvad ligger der af lydmotor nedenunder. Sådan så, at du kan skrive et program, der virker både på Windows og Linux, fordi foneren håndterer det bagvedliggende. Okay. Teorien er god, praksis er helvede til. Foneren har forskellige motorer, har jeg fundet frem til. Det har været hård research, det her. Det viser sig, at den kan bruge GStreamer. Ja. Jeg har hørt, at det ikke fungerer altid super godt med GStreamer. Jeg har ikke haft problemer, men jeg har hørt, at der er nogle bindings og sådan noget. Ja. Så er der noget, der hedder Xine, Xine. Ja. Der er man åbenbart retarderet, hvis man bruger Xine, har jeg læst. Fordi alle mennesker burde vide, at man skal bruge VLC-motoren. Okay. What the fuck? Nå, det er sådan noget, der er selvsagt. Åbenbart. Nå, okay. Der har ikke været problemer med den. Ja. Men min lydoplevelse på KDE, når vi skal optage, når vi skal have styr, vores mixerpult kunne vi ikke få til at virke på KDE. Nej. Fordi at der er det der mærkelige lydhalløj, der bare ikke rigtig spiller altid. Ja. Det er noget lort. Ja. Der vil jeg hellere have, at de siger, jamen, så fuck foneren. Fuck foneren, og så lad os bruge noget, som vi ved virker. Ja. Så kan de sgu lære lidt af Gnome-folkene. Bare lave det på den måde. Ja. Også fordi, hvem helvede kører KDE på Windows? Der hvor man skulle have sin... Jeg ved godt, at det har noget at gøre med Qt-programmer. Qt er de widgets, det er det, vi bruger til at tegne al grafikken, der er. Ja. Men stadig. Ja. Nej. Altså, det er jo stadig igen et spørgsmål om at lave noget, der er brugervenligt. Mm-hmm. Og når det forringer brugervenligheden, så er det jo ikke særlig godt. Nej, det er det ikke. Det synes jeg ikke. Det er blevet et mindre problem, end det var førhen. Det kan stadig være et problem. Ja. Det er jo ikke noget problem, når du ved lige præcis, hvad du skal ind og pille ved, men hvem helvede gør det, når du sidder dernede med det første gang? Ja. Det er ikke godt nok. Men det er selvfølgelig... Det var så foneren. Ja. Noget af det, som alle Gnome-folkene, 3-folkene også kunne lære noget af, det er, at jeg gerne vil have en nem måde, jeg bare kan autologge ind. Det kan jeg her, hvis man bemærker, hvor jeg gik hen. Login-skærm, belejlighed, aktivere automatisk login, piller, bang. Ja. Og du kan lave om på den,
Det kan jeg selvfølgelig. Ja. Tema og det hele. Det gad jeg også godt at se i GDM igen. Jeg tror sgu jo, det skal være den her. Den er flot. Ja. Anvend. Nå, skal vi lige have en kode? Ja. Prøv at bemærke, hvordan baggrunden også fader ud. Ja. Det er da lækkert. Ja, fin lille detalje. Jamen, det er nemlig det. Ja. Der er selvfølgelig rigtig, rigtig meget andet at stille på. Men det skal man næsten selv have lov til. Det vil tage flere dage, hvis I skulle gå alt sammen det der igennem. Ja. Det synes jeg, de har gjort rigtig, rigtig, rigtig godt. Ja. Noget andet, når jeg sidder og kigger på den, er Conadi. Ja, hvad helvede? Jamen, som du kan læse der, Conadi er et framework til håndtering af personlig information. Ja. Indtil videre jeg har oplevet ret mange problemer med Conadi. Conadi er noget af det, der snakker sammen med, undskyld hvis der er fejl, K-mail og altså mailprogrammet og håndtere dine personlige kontakter og alt det der. Kalender og alt sådan noget, ikke? Ja. Hvorfor kunne det ikke bare være sådan? Hvad er pointen? Hvorfor skal det? Jamen, jeg tror godt, jeg kan se ideologien bagved. Hvad er det? Jamen, det er at få lavet sådan et integreret flow imellem så det hele tiden deler program eller information. Ja. Ideen er super god, jeg synes men igen. Det fungerer altså bare ikke i praksis. Udførelsen er sgu lidt haltende. Det er den. Desværre. Det kan godt være, at den skal ud og testes, før den kan blive bedre, men igen, ligesom Phonon, synes jeg også, at det er en forringelse af brugervenligheden, det der. Ja, det må jeg erkende. Det giver jeg ret i. Ja. Noget af det, som KDE også kan, jamen det er, den kan crashe. Nej, se, den laver også om på uret, når den laver om på temaet. Den kan crashe, sagde jeg lige før, Jesper, før jeg afbrød mig. Ja. Det gør den næsten ikke mere. Nej. 4-0 for hele tiden at blive ved. Det er KDE's arvesøn. Det er 4-0. Det var det værste gang lort nogensinde. Ja. KDE er blevet fuldt ud lige så stabil som de andre. Ja. Er min klare holdning. Ja. Og pænere. Pænere, ja. Jeg synes, at ydelsesmæssigt, der ligger den omkring. Nu er det jo igen, altså touchy-feely ved at bruge det. Oplever jeg ikke, når tungeren gnår. Nej. Hverken 2 eller 3. Nej. Det vil jeg sige. Ja, det er jo flot, fordi der er jo rigtig mange, også med de her widgets og sådan noget, der er jo meget, der kan trække lige pludselig, ikke? Jamen, det er jo netop det. Og en ting, vi elsker ved KDE. Dolphin. Verdens bedste filhåndteringsmaskine. Den er dejlig. Jamen, og så siger folk, hvorfor er den dejlig? Jamen, den er... for det første, så kan du pille lidt ved den, og trække og gøre, som du vil. Det kan du jo så også i så mange andre. Men der er bare så mange gode muligheder med den her. Ja. Dolphin, den er lækker, den er hurtig. Nu kan vi se her, forhåndsvisning, bang. Ja. Billederne popper frem. Ja. Lækkert. Du kan slå det fra, du kan have det individuelt per mappe. Ja. Du vil have... Find en film et sted. Ja, jamen så går vi der herhen. Peter har nemlig styr på sine ting her. Ja. Nightmare on Elm Street. Bum. Nu har jeg markeret den. Ja. Klikker herover. Så kommer der lige en forholdsvisning af filmen der. Freddy angriber. Det er den der film. Nå, okay, nej, den gider vi ikke se. Klik. Sådan. Det er sgu da snedigt. Det er fantastisk. Især for sådan en som mig, der har 500 forskellige klip, der hedder noget med FSJZPY. Du har simpelthen opkaldt alle dine film efter Morten. Efter Morten. Det fejrer. Altså, og noget af det, der er med, Nepomuk. Hvad er nu det for noget? Det er noget filindeksering. Okay. På den her KDE-platform. Okay. Jeg synes egentlig, det fungerer ganske udmærket. Nu kan vi se her. Hvor skal den søge fra? Herfra, Peter, hjemmemappen. Vi kan også se, den skal søge overalt. Hvis man bemærker det, så ændrer den sig lidt herude. Ja. Der kan du vælge, skal det være dokumenter, skal det være video. Hvis vi nu søger på Kanal Tux igen. Ja. Begynder den at kigge der, hvorhen er der noget. Ja. Og så kan du skrive noget den her uge. Ja, hvornår har det, jeg ændret den? Det er den her uge. Det kan være når som helst. Ja. Okay. Der var lige en lille fejl. Spændende. Ja. Nå. Det er ingen fejl, jeg stødte på før, vil jeg sige. Nej. Men noget af det, jeg også synes, der er smart. Ja. Hvis man får det brugt, det er igen det. Ideen er super. Udførelsen er lidt af helvede til. Jeg tager billeder. Det kan jeg godt lide at gøre. Og jeg kan godt lide at kategorisere mine billeder. Det kan jeg gøre her. Jeg kan endda give den stjerner. Yes. Det er meget smart. Og mærker, og kommentarer. Men igen, du kan se, normalt så ser den sådan her ud ved mig. Ja. Den her bar. Ja.
Og så skal jeg så lige huske at komme herhen og få klikket, og metadata snakker ikke rigtig sammen programmerne imellem. Altså, Ja. Fordi ideen er god. Ja. 4 stjerner. Og så kan du senere i dit liv, så kan du søge efter alle de ting, du kan 4 stjerner, hvis du kun vil se de gode ting. 4. Yes. Pup. Ja. Så får jeg dem. Ja. Ideen er skide god. Rigtig god. Og du kan også søge på tilføje kommentarer. Nu ved jeg ikke. Man er eddermame sørgelig, hvis man sidder og tilføjer kommentarer til sine filer. Så er der noget i vejen. Og så skal man komme ud af mors kælder og komme i gang med sit liv. Udover det, altså igen. Men muligheden er der. Nemlig. Ja. Værktøjer, åbn en terminal, lige hvor jeg er henne. Ja. Det er set før. Det er egentlig ikke så dumt. Du kan opdele den. Yes. Bum. Og det var jo rimelig hurtigt at gøre det. Ja. Og så har vi jo lige pludselig vores... ja, commander der. Midnight Conqueror, eller hvad den hedder. Ja, så hvad den stadigvæk laver der, det kan man så spørge sig selv om. Og det fungerer super. Ja. Ikke? Og lægger der folder ud og folder ind og gør ved og gør ved. Forskellige visninger her. Ja. Det er ikke dumt. Det er det jo ikke, vel? Dolphin er rigtig, rigtig dejlig. Og den har altid været lækker. Og gnomefolkene, de skulle simpelthen tage og smide Nautilus, ikke Thunar, Nautilus ud. Ja. Og så lad den her komme ind. Ja. Og igen, indstil Dolphin. Yes. Der er noget at stille på. Det er der nemlig. Det er herligt. Det kan vi lide. Ja. Er der ellers sådan programmer, du synes, vi skal have frem? Nej, altså der er jo dem, der følger med som standard, men som jeg aldrig rigtig bruger, altså Contact og sådan noget. Altså hvis Contact den ikke var så tung at danse med, og hvis man kunne få sin Google-kalender ind i og sådan noget. Ja, det kan man nu. Men nu må du ikke snakke mere om Contact, vi vender tilbage til. Ja, der er Marble. Marble. Der er Marble. Det er deres Google Earth. Yes. Den er herlig. Den er dejlig. Især fordi du kan få vist alle de der. Yes. Altså forskellige korttyper. Bling. Ja, og se det, at der er temperaturer Bling. Vi vil gerne se, hvordan jordskælv. Ja, hvordan så folkene i 1600 og hvad? Ja. Var det 89? Hvordan så verden ud der? Den var stadigvæk rund. Ja, det var heldigt, kan man sige. Altså, og den kan integrere med OpenStreetMap. Det tager så lidt tid at hente, men altså, men det er sgu da. Så må vi lige ned til mig. Ja. Så kan det være for en stalker, det kunne være sjovt. Ja. Altså, og det kunne være hyggeligt, hvis der kunne komme en stalker hele vejen herud, så havde du mistet selskab. Ja, lige præcis. Og det er også derfor, jeg ikke har kryptering på mit trådløse net. Fordi hvis der endelig kommer nogen derude, og vil mooche det, så får de fandme både kaffe og kage og en lille sluder. Jeg knaller dem ikke, men de får en lille sluder. Her, der var vi. Det er dejligt. Jeg kan jo prale med, at jeg tegnede meget af det her ind. Ja. På OpenStreetMap. Ja. Der er ikke andre, der kommer her til at gøre det. Nej, Marble har altid været lækker, har altid fungeret godt. Nu er der kommet nogle funktion, hvor du kan lave ruteplanlægning. Ja. Og søge fra adresse til adresse, og ellers få de ting ud. Lidt ligesom du kender fra Google Maps. Ja, det er snedigt. Absolut. Rigtig dejlig ting. Vi snakker om Contact. Ja. Lad os bare søge på. Contact, det er jo, kan man sige, KD's modsvar på Evolution, som jeg så heller ikke bryder mig særlig meget om. Du kan ikke stille det helt så simpelt op. Jamen, det er det jo. Altså, du kan ikke stille det helt så simpelt op. Nej, jeg ved godt, altså... Okay. Contact er samlingspunktet for flere KDE-programmer. Men det skal løse den opgave, som Evolution gør på GNOME. Er der RSS-læser på Evolution? Nej, jo, det kan man faktisk godt. Der er plugins, man kan sætte til, og der er blandt andet RSS-læser. Okay. Men Contacts funktion her... Ja, lad os komme til sagen. Er at håndtere alle dine mail, huskeliste, kalender og så videre. Ja. Og igen, i KDE's ånd, der er det så modulært, at det Contact håndterer er egentlig individuelle programmer. Ja. K-mail, kalender. Ja, lige præcis, og så videre. Problemet er bare, at Contact ikke fungerer specielt godt. Ja. Nu har vi, som den starter op her. Jeg kan rigtig godt lide... Det er basket, den har jeg ikke set. Basket? Jamen, det kan vi komme ind på om lidt. Ja. Men det er der nu normalt heller ikke med for standard. Det er noget, jeg oversigten, det kan jeg rigtig godt lide, fordi nu er jeg jo... Jeg har jo brugt Windows før i et tidligere liv. Og i Outlook, der kunne jeg rigtig godt lide den oversigt der. Ja. Med, hvor det hele sådan med kalenderaftaler og inboxen og alt det her. Jamen igen, god idé. Vi kan jo se i min kalender. Jeg har åbenbart ikke noget udstående. Nej, så går jeg så ind i kalenderen. 31 dage. Nå, så var der så lidt alligevel. Jamen, du skal jo gå op og vælge kalenderen op i oversigten. Hvad for en du vil vise et eller andet sted. Nå,
Okay. Men så lad os da prøve at kigge på det. Og tænke. Altså. Hvor har vi oversigt der. Så har vi kommende begivenheder. Nå. Okay. Så prøv at gå ned på kalenderen en gang. Nå, ja, okay, så gør vi det. Rigtig irriterende, okay. Okay, for det har jeg nemlig ikke prøvet før. Det er Konadi, den synkroniserer med. Ja, den skal man lade være at røre ved. Nej, det er den måde, du får en Google-kalender ind. Og den er synkroniseret. Jeg har prøvet. Så jeg har min kalender ind. Det var mærkeligt. Hvorfor kan jeg så ikke se den, Jesper? Der må være noget galt. Det er den eneste kalender, der er der. Ja. Men nej. Ak nej. Hvis det viser sig, at jeg er en kæmpe klovn, der ikke har kunne finde ud af at indstille det her, så må folk meget gerne komme med et eller andet. Ja. En eller anden idé til, hvad man så skal gøre. Ja. Nå. Det var da mystisk. Prøv lige at gå ned på kalenderen igen. Og så prøv... Hvad skal jeg? Højreklik? Kalenderegenskaber? Eller mappeegenskaber? Nej. Ja, nej. Det kan man jo tænke lidt over. Ja, nej, nu er det så lang tid siden, jeg har brugt kontakt, så altså, jeg synes bare... Igen, mange funktioner, rigtig dårlig udførelse, synes jeg, det her er. Ja. Det må jeg kende. Ja. Væk med dig. Ja. Frem med noget andet. Et program, der burde få en værre. Jeg ved godt, man kan Hvad var det der basket der? Ja, det er nemlig... Vi mangler jo tit OneNote på Linux, er der nogen, der fortæller mig. Ja. Det synes jeg ikke, vi gør, for vi har basket. Og basket, er det... Det er verdens bedste noteprogram. Du kan kyle ting ind, som du vil. Ja. Flytte på ting, som du vil. Ja. Noter, der kan man se opstillingen af dem her. Er det kun til KDE, eller hvad? Nej, du kan selvfølgelig installere. Det er et QT-program. Det er et QT-program. Ja. Det er kommet i en KDE 4, ikke en QT, en ny QT4-udgave. Og fungerer egentlig rigtig godt, fordi du kan strukturere det på den måde. Du kan jo se, det er både til meget tekst, til research, og noter i klassen. Ja, sådan en rigtig mindmapping, kan man sige, ikke? Ja, på en eller anden måde, jo. To-do-liste, haha. Ja. Altså, det er sgu fint. Det kan vi godt lide. Det kan en masse. Ja, nå, men det var jo så lige et lille sidespring, kan vi sige. Det var det, ja. Men en lille tip herfra. Basket. Prøv det. Basket, og det er med K selvfølgelig. Ja, fordi det... Men ellers, hvis man skal opsummere KDE, jeg tror personligt, at de har haft rigtig, rigtig svært ved at holde på brugerne, fra de gik fra 3. Der mistede de en kæmpe markedsandel, da de skiftede fra 3 til 4. Det tror jeg, og det er lidt ligesom om, at de ikke rigtig har fået de brugere igen. På en eller anden måde. Og grunden til, at jeg siger det var faktisk dig, der nævnte det, for lige at kaste aben videre. Da jeg sagde, at der var nogle ting, der bare ikke virkede så helt støbt, så sagde du, jamen, måske handler det lidt om, at der ikke er så mange brugere, der får det mellem fingrene. Ja, det kan godt være, det der at skoen trykker. Jeg ved det ikke. Altså, de er jo også nogen, der hele tiden gerne vil være innovative. Ja. Synes jeg, og det har de vælget i lang tid. Ja. Og nogle gange, så går det altså lidt for stærkt. Virker det til? Det gør det, og så... Man kan bruge det, man kan være skide ligeglad, men det virker bare til, at nogle af de bagvedliggende teknologier, nu så jeg, at der var en Nepomuk-udvikler, den eneste Nepomuk-udvikler, der ville have penge, fordi han var faktisk fyret nu, så vidt jeg forstår. Og skulle egentlig, hvis han skulle arbejde videre på det, var nødt til at have lidt at leve for. Så det er en mand, der sidder og laver det? Yes, det kan man jo tænke lidt over. Ja. Og jeg tror generelt lidt, at de mangler lidt fuldtidsudviklere. Ja. Det er det er en påstand, jeg kan ikke sige, at det er helt rigtigt. Det er det indtryk, jeg får. Ja. Der virkelig er dedikeret til at køre det videre og få styr på nogle af de der usability issues. Ja. Der er blandt andet med den her måde med aktiviteter, den måde de ser ud. Ja, men det er jo sådan nogle små ting, som egentlig ikke burde være så svært lige at få rettet. Jamen det er jo netop det. Og jeg ved godt, at de måske er blevet endnu mere sådan, det skal ikke være enkelt, nu hvor GNOME er enkelt. Men nogle ting må man jo godt gøre mere enkelt, ikke? Ja, det er rigtigt. Og, men de er på rette vej. Og, de er på rette vej, og de er jo innovative, kan man sige, på mange punkter. Og står man og gerne vil have et alternativ til GNOME 3, eller
Eller XFCE, eller hvad man nu ellers, eller Unity. Ja, noget, der er anderledes. Noget, der er anderledes, noget, der fungerer, noget, der egentlig er rigtig lækkert at pille ved og arbejde med. Ja. Så synes jeg, man skal hoppe op på KDE 4, 6, 7 stykker, hvad man nu har i repoet. Og for Fedora, der kan du få KDE 4.6 som standard, og KDE 4.7 med et lille ekstra repo. Yes. Og det er dejligt. Det er det. Og så... Jesper, som vi altid siger, for lige at runde den af. Ja. Hvor er det fantastisk, vi har mere at vælge imellem. Det er det. Det er rigtig dejligt, og jeg synes, at KDE er glimrende valg. Ja. Det er noget, man skal prøve. Det er det. Men giv det noget tid. Giv det lidt tid. Ja. Især hvis du kommer fra nogle af de nye. Ja. Godt. Det var det. Det var det. Det var KDE. Ja, det var det. Det er jo ikke så ringe. Det er faktisk rigtig godt. Et rigtig godt alternativ til dem, der gerne vil have noget mere, der er lidt mere bling bling, bum bum, tingeling. Og flere knapper at skrue på. Netop, flere knapper at skrue på, for den kan være så blingeling, som du vil have den. Ja, det eller så neddæmpet, som du vil have den. Lige nok. Og jeg synes, at det er forfriskende i sådan en GNOME 3 Unity-verden, vi er kommet ind i nu, at man har noget, man rent faktisk skal stille noget mere på. Ja. Om det er Qt eller GTK, det må jeg sige, det er jeg egentlig fuldstændig ligeglad med. Ligegyldigt. Jeg ved bare, at det ligger under en GPL-licens. Ja. Og så er jeg egentlig godt tilfreds. Så er vi glade. Ja, og KDE-folkene gør et godt stykke arbejde. De kritikpunkter, vi har til trods. Ja. Så det er dejligt. Vi er glade for det. Prøv det. Og jeg kører det der... Det er ikke noget, man skal være bange for i hvert fald. Nej, men det er jo netop det, der er fantastisk. Fordi at jeg kunne køre GNOME 3, hvis jeg ville, og være den og være godt tilfreds. Ja. Eller jeg kunne køre KDE, hvis jeg ville, og være i den og være godt tilfreds. Ja. Men nu har jeg bare begge dele og er endnu bedre tilfreds. Ja. Det er dejligt. Det er skønt. Og de er efterhånden de forskellige distributioner fået rigtig godt styr på at pakke den og gøre ved. Og... Ja, fordi før i tiden, der var det kun SUSE, faktisk. Der var det kun SUSE, der kunne finde ud af at lave det. Før i tiden med 4'eren, altså. Ja, ja. Men nu, altså, det er en Fedora, og de har ellers været kendt for at være utroligt. Der kører den også fint. Det er fantastisk. Vi er glade. Ja, vi er så. Og det er vi også for det næste program, sådan generelt i hvert fald. Ja. Helt glade bliver vi aldrig. Nej, helt tilfredse. Det, der skal være lidt luft, ikke? Ja. Men vi skal kigge nærmere på OpenShot 1.4, hvor vi både kommer lidt ind på, hvad programmet kan, og hvad der er kommet af nye ting. Af nye ting, som vi lige kan få øje på i hvert fald. Ja, og hvis man vil høre lidt mere om vores take på videoeditor, så kan man jo høre den sidste episode. Nej, forrige episode. Den forrige episode. Af Hangoutcast. Ja, hvor vi snakker lidt om videoeditor. Netop videoeditor på Linux. Det er fantastisk. Så skal vi ikke bare gå i gang med at kigge på vi skal gøre. OpenShotten? Godt. Det gør vi. Så skal vi jo kigge lidt på OpenShot. Version 1.4. Ja, med alle de forbedringer og hvad der nu kan være der. Ja. Og en af de første forbedringer i OpenShot, hvis man ikke kender OpenShot, så det er en af de bedste og mest brugervenlige videoredigeringsværktøjer på Linux, vil jeg godt sige. Ja, det kan vi godt blive enige om. Ja, og her har vi jo vores linjer, tidslinjer der, og de kan indeholde video, de kan indeholde lyd, de kan indeholde billeder. Og man kan sætte lige så mange ind, man har lyst til. Ja, og det fungerer egentlig meget lækkert. Ja. Det er jo sådan. Ja. Og noget af det nye, der er kommet i 1.4'eren, det er, at ved at holde midterste musetast inde, så bevæger man sig op og ned og fra side til side på tidslinjen og imellem de forskellige spor. Det er rigtig smart. Ganske smart feature. I stedet for, at man bruger sliderne. Ja, i stedet for, at man bruger slider. Ja. Det fungerer egentlig udmærket. En lille hyggelig feature, men det fungerer godt. Ja. Og der er kommet noget, det er ikke en nyhed, men vi burde måske også lige nævne, at vi kigger ikke programmet igennem fuldstændig. Nej. Men vi kommer lige med en gennemgang, både hvad der er nyt, men også bare hvad programmet sådan generelt kan. Ja. Og et tilføjet titel, det kan være til undertekster, det kan være noget, der lige skal køres ind over. Ja. Det kan også være Creative Commons. Det kan det, hvis man nu har en sang med. Og der er en dejlig skabelon til det. Det er rigtig fint. Der er så kan du klikke ind, hvem er titlen på sangen, eller hvad er titlen på sangen. Bang, ind med den. Færdig arbejde. Så er det gjort. Du kan også oprette en ny titel. Yes. Og der kan du så se. Der kan du stille på det Creative Commons. Yes. Hvis du gerne vil have lidt kraftigere værktøjer til at redigere i, så kan du vælge en anden skabelon der. Ja. Og så brug avanceret redigering. Så nu er Inkscape lidt tungt at danse med, men så åbner Inkscape den pågældende titel ind i et separat dokument. Det gør den. Og så har du alle de værktøjer, som Inkscape byder på. Ja. Det er egentlig ikke så dumt. Det er rigtig, rigtig smart. Og den har endda grupperet det og ikke grupperet det. Og det er faktisk ikke så dumt, vel? Det er rigtig smart. Det kan vi sgu godt lide. Det er et super værktøj, Inkscape. Ja, så kan du lave den alt det, du vil. Gemme den, putte den ind igen. Ændre farver og alt det her. Alt sammen. Hvis du nu ikke
er så meget til de der lidt gammeldags titler, kan du også gå ind under animerede titler, så benytter vi ikke Inkscape mere, så benytter vi Blender. Nemlig. Og der er lidt forskellige effekter her. Ja. Hvordan det ser ud, det kan du genindlæse, så kan du ændre det. Nu skriver vi lige Kanal Tux her. Knalletux. Kanal Tux. Hvis du fjerner kode. Ja, det er en fantastisk kommentar. Nå, og så får du sådan en idé om det. Ja. Det skal lige siges, at det tager altså uforholdsvis lang tid. Når man tænker på, hvor få sekunder de klip varer, og hvor lidt man reelt får ud af det. Der er tiden, der er brugt på det. Ja. Det er for lang tid. Blender renderer den, men og så bliver den skåret til. Det er rigtig flotte og glatte resultater, der kommer ud af det. Bestemt. Og de to, vi i hvert fald er enige om er nye, det er, hvis du ligger op, det er Color Science, og så er det den der, hvis du går ned. Det var den her, den kunne jeg nu godt se. Glass Slider. Der kommer der lige sådan en fin lille op her, og lige, hvis vi nu siger, at Jesper stod her, så kunne vi skrive Jesper in the light. Ja. Blong, kommer den lige op der. Men igen, det tager helvedes lang tid. Lige for den lille mini-animation. Hvad tog det? Vi prøvede den lige. Jamen, det tager ret mange minutter. Ja. Over 5, tror jeg faktisk, det tog det. Ja. Den her, hvor du kan indlæse verdenskortet, der kan du simpelthen sige, jamen, fra de koordinater til de koordinater, der skal du tegne mig en globus, og så skal du tegne en rød bil, der rejser. Det er noget meget hyggeligt. Det er meget sejt. Det er sådan lidt Indiana Jones. Ja, nemlig. Ja, det er lige, og det er gejl. Yes. Som du kan se, kan man stille på det, men det er forholdsvis begrænset, når alt kommer til alt. Ja, hvor meget du reelt kan stille på. Det jeg sådan godt kunne tænke mig, det var, at man kunne lave nogle baggrunde og noget til alt det der. Ja. Ja. Det havde været rart. Men det er rigtig, igen, det er jo også det her med den målgruppe, som OpenShot henvender sig til. Det er nogen, der gerne lige vil have noget der kan blive flot på en nem måde. Nemlig, og det synes jeg skulle de rammer rigtig, rigtig helt godt. Sikkert. Generelt er programmet forholdsvis stabilt, og jeg ved i hvert fald en bug, der er blevet rettet, og det kan vi jo kigge på nu. Ja. Der var på et tidspunkt en bruger, der spurgte, hvordan en bruger, må jeg hellere sige, ikke en bruger, der spurgte, hvordan man lavede et billedslidshow nemt på Linux. Ja. Og der sagde jeg jo, OpenShot var super godt, og så hiver jeg nogle billeder ind i OpenShot, og når det nåede til billede nummer 5, så crashede den. Okay. Også når den skulle eksportere. Okay. Det er en bug, der er rettet, og nu kan vi jo lige hurtigt vise, hvordan man gør. Ja. Vi starter her. Igen, bemærk, hvor nem enkelt brugerfladen er. Plus for at tilføje noget. Vi importerer filerne. Yes. Her har vi alle filerne, vi skal bruge. Dem har jeg selvfølgelig lagt ind i dagens anledning. Ja. Tilføjer dem. Så bliver de tilføjet. Yes. Her. Vi kan sortere dem. Vi vil gerne have vist billederne lige nu. Ja. Markere alle filerne. Højreklikker. Tilføj til tidslinjen. Bang. Bang. Så kommer den op med sådan en fin en her. Den er faktisk allerede ved at forberede vores slideshow her. Yes. Jeg gør det for at gøre det nemt. Så vælger jeg bare her overgang. Tilfældig overgang. Så vælger jeg en tilfældig overgang. Så blander den bare lidt overgang. Men du kan gå ind og fade og gøre ved ind og ud. Ja. Det gør vi her nu. Ja. Bestemme, hvor lang tid skal den være der. Ja, det er faden. Den skal kun vare, skal vi sige, et sekund. Ja. Fint nok. Og du kan gå ind og bestemme detaljerne på hver enkelt billede, eller flytte op og ned på dem. Hvem skal komme først? Hvad for det? Yes. Dip. Her. Ja. Det er jo en nem måde at lave en tilføj. En fotoslide på. Bum, så har vi det her. Overgang, alt er tilføjet. Yes. Vi vil gerne have underlægningsmusik. Ja, det vil vi da. Vi klipper det her. Skal vi ikke se det? Dim. Højreklik. Til nu dem, som ikke vil gøre det på den mest besværlige måde, ligesom Peter, så kan man bare lige trykke op på tidslinjen der, hvor man vil klippe. Flyt slide. Så tryk op på tidslinjen der, hvor du gerne vil klippe, ikke? Du behøver sikkert køre den. Bare tryk den der, og så højreklik. Og så højreklik og skær alle klip. Yes. Men nu var der jo kun et klip, så derfor kan jeg godt lide at bruge saksen. Så derfor vil du gerne gøre det mere besværligt. Og bruge saksen, når der er sådan en fin skæreværktøj. Så har vi faktisk allerede vores... lad os lige skrue lidt op. Bang. Bang. Så er det sgu klaret. Yes. Det er smukt, det er dejligt. Skal vi lige kigge på overgangen? Hvad ligger der sådan her overgang? Jamen, der er lidt forskellige her. Der er patienter og bobler, og der er rigtig meget. Alt muligt lækkert, skyer og så videre. Ja. Nogle af dem er mere brugbare, eller end andre. Jeg bruger primært blinde ud, eller blinde over og alt det der. Det bliver også hurtigt sådan lidt for popsmart med alle det de gør der det, forskellige. Altså skyer og så videre og så videre. Det er ligesom med PowerPoint-præsentationer. Ja, nemlig.
Hold det nu simpelt, ikke? Men lad os nu se her, for nu har jeg valgt, at der skal vælge tilfældigt. Ja. Det fungerer godt. Mm-hmm. Det eneste, der mangler her, det er, at vi eksporterer den. Yes. Klik. Så vi eksporterer, så kigger vi lige på effekterne. På effekter også, ja. Her, den måde, det fungerer i OpenShot, det er, at du tilføjer en effekt, enten ved at højreklikke på videoklippet, egenskaber, eller at du bare trækker den nedover. Ja. Det er altså snedigt. OpenShot er rigtig trækker-slip-venligt. Ja, det synes jeg. Ja. Og igen, en mængde effekter. Og de virker. Ja, de er gode. Vi bruger jo meget vores chroma key. Chroma key, det er den, der sørger for, at vi kan få blå skærm eller grøn skærm i baggrunden, og så vise noget der. Ja. Og altså til lyd, igen, du kan sortere dem. Ja. Hvor vi lige kan få stillet lidt, er lyden lidt for høj, er den lidt for lav, eller hvad skal der til der? Ja. Det kan du stille på der. Og billedet, der er en masse fine effekter. Ja. Blandt andet så kan du, uden endda at bruge en effekt, så kan du få stillet på, hvor stort skal det klip være, så vi kunne teoretisk have mig og Jesper siddende hernede. Ja. Med fine overgang og det hele, og det ser lækkert ud. Eller vi kunne sige, hvidbalancen er lidt, den er ikke helt god, vi kan trække et filter ned, vi kan gøre noget ved det. Ja. Det fungerer godt, og det er nogle gode effekter. Ja. Der er hvidbalancen i øvrigt. Vi siger, at vi har lavet alt det her. Ja. Vi vil eksportere den. Yes. Vi klikker her. Og så kommer vores lille guide her frem. Ja. Hvad skal den eksporteres til? Ja. Jamen, nu kan vi jo. Ja. Fordi vi har fået mulighed for at uploade mere end en time, så kan vi bare sige upload til YouTube med det samme. Bang. Yes. Bum. Ikke noget pis der. Det er ikke noget med, at den skal først ned, og så skal den uploades. Nej, det er klart den for os. Ja. Men nu, der kan vi eksportere til mappe, og så kan vi vælge en profil. Skal den bare direkte ud til en DVD? Ja. Blu-ray? Yes. Og det samme enhed, der kan du sgu endda vælge, altså, Xbox, Nokia, eller Apple TV, og net, Flickr. Ja, og Vimeo, som vi har brugt rigtig meget. YouTube, som vi kommer til at bruge rigtig meget. Ja, kvaliteten. Yes. Stil på, hvordan skal det se ud. Eksportere. Eller, du kan gå ind og avanceret. Yes. Eksportere til billedsekvens eller lyd. Profil, bam. Billedsekvens, indstillinger. Altså, så begynder der at være noget at stille på, ikke? Det er rigtigt. Til dem, der gerne vil have det. Ja. Jeg er nu glad for den simple. Ja. For det er den, vi bruger normalt. Ja. Og det fungerer udmærket. Og det er jo også meget standard, det vi bruger det til jo. Det skal jo på nettet, og det skal være i så god kvalitet, så vi nu kan gøre det, uden det fylder for meget på nettet. Lige præcis. Og jeg har jo så selvfølgelig snydt lidt. Vi har snydt lidt og bagt en lille karve. Ja, lige præcis. Ja. Og vi har jo eksporteret filmen. Ja. Og har lagt den. Ser den så ud? Man vil bemærke... Der, slideshow. Bomber. Og så kører det. Vi skal have lyd med. Altså. Ja. Det er da ikke, altså for så kort tid arbejde. Det er sgu nemt. Det er nemt. Det er nemt. Det er nemt. Og selvfølgelig, altså vi har jo gang i nogle forholdsvis store projekter. Og jeg synes egentlig indtil videre, der har OpenShot trods fejl og mangler, men egentlig klarer det okay. Ja. Det har været det program, jeg har vendt mig til, når Caden Live er gået i fuck. Ja. Det samme her. Sige. Hvis også Caden Live har drillet meget, så har jeg også gået til OpenShot. Og jeg vil sige til dem, som bare har nogle hjemmevideoer og sådan noget, der er ingen grund til at gå hen og bruge Caden Live, fordi det kan man, den er måske lidt mere kompleks i brugerfladen. Det er helt sikkert. Hvor OpenShot, den er jo dejligt pædagogisk opbygget. Det er den, ja. Jamen, er det ikke det? Det er jo et super program, ja. Det er store anbefalinger herfra. Det er nogle fine effekter, det har fået. Jeg vil så sige, der var vores Kanal Tux i øvrigt. Ja. Det, jeg har bemærket med 1.4, hentet og installeret med deres Python installer fra deres side. Har de en Python installer? Ja, du skal i hvert fald bruge Python til at installere den. Okay. Den er blevet meget tungere, og jeg tror, at det handler om, at når jeg installerer den på den måde, så er det altså ikke så optimeret i forhold til den, jeg har ellers fra mit andet Fedora-repo. Ja. Jeg tror, der er det forskellige. Den er ikke helt optimeret til... Nej, den er ikke pakket ordentligt, simpelthen. Ja. Men det er jo meget typisk gennemgang, det her, af vores... Der kan du se,
hvor mange. Der er den der hade, der er vores lille beat, ligger hernede. Det, som folk hader. Ja. Og så er det ellers bare klippet sammen i ellers en stor pærevælling, og fedt ord og indslag også stort, og du kan zoome ud, hvis du ellers ved det. Og... Yes. Men altså, jeg vil sige, altså for helvede, vores er sgu da forholdsvis store projekter. Jo. Og det klarer den egentlig meget godt. Det gør den. Det synes jeg. Ja, absolut. Godt program. Stor anbefaling. Det er bare at komme i gang. Version 1.4. 1.4. Gode ting. Er i Ubuntu's repo. Ja, og i Artis. Ja. Er den også. Og kan fås på andre systemer også. Eller i Aura i hvert fald. I Aura? Ja. Og kan fås på andre systemer også. Python-installer, bruger man den til Fedora og til OpenSUSE og sådan noget også? Det er i hvert fald, jeg ved ikke, om OpenSUSE har den i build service. Det vil næsten undre mig, hvis de ikke havde. De er blevet rigtig gode til at have pakkerne der. Så lad os da se nogle folk, der bruger det. Jeps. Det er godt. Så er vi faktisk nået til vejs ende, ja. Det har vi. Vi har fået kigget på KDE, vi har fået kigget på OpenShot. Ja. Vi har nyt naturen. Ja, flyene, der flyver over, og bilerne, der kører forbi. Folk på plæneklipper. Myggene, der summer. Og jeg synes, de synger. Ja, jeg kan ikke lide det. Men det har været dejligt at optage udenfor i dag. Det har været anderledes i hvert fald. Ja, og det er jo fint. Og vi skal afslutningsvis, så skal vi huske at sige tak til alle jer, der ser showet, og så tager jeg tid til også at komme med kommentarer. Det er simpelthen perfekt. Det er rigtig dejligt med feedback, og det giver en lyst til at fortsætte hele tiden. Lige præcis, og det er jo super fedt, man kan se efter, altså på Google Plus, at der også kommer ret meget feedback der, og der stadig kommer gode kommentarer og ros. Jeg synes stadig, vi skal lige snakke lidt mere om Google Plus, fordi det er altså bare blevet også hænge ud sted. Altså, fuldstændig. Vi kan jo sidde om aftenen der, så hænger vi ud der på Google Plus Hangout. Og ikke fordi vi måske snakker til hinanden hele tiden, men ligesom hvis man sad og... Så kan man lige komme med et lille grønt over et eller andet, man ser i YouTube. Nu kan du se den der video, jeg sendte til dig i går, den du overhovedet ikke kunne lide. Ja. Det var noget med Coyote Headshot. Der måtte jeg så lige sige, det er ikke lige meget det der. Så det får han ikke mere af. Nej. Men det altså især med den nye forbedrede Hangout-funktion. Ja, den er super. Ja. Den kommer vi til at bruge rigtig meget med det der skrivebordsdeling. Der kan vi virkelig få vist nogle ting, også hvis vi får gæster i studiet, der er i gang med et eller andet spændende projekt, så kan de vise deres skrivebord. Og vi kan sidde og planlægge showet, skrive direkte ind i Google Docs. Ja. Altså man kan godt se, at vi bliver mere og mere sovset ind i det der Google-univers. Ja, det bliver snart sådan noget kanal Google. Kanal Google! Love os! Men på den anden side, det vil jeg fandme gerne lave, hvis de så ansat os derovre i Mountain View. Ja. Så skulle jeg satme nok lave Google Hangout og Google Kanal Tux. Nej, men... det er dejligt, at vi har de værktøjer, gratis værktøjer til rådighed til at gøre vores liv nemmere. Jamen lige præcis. Jeg synes altså også, Google Plus har puttet det sociale ind i et socialt netværk nu. Ja. Også fordi, at jeg interagerer med mennesker, som jeg ikke nødvendigvis kender. Ja, eller det samme her. Og altså både... Og når vi laver de her hangouts, så er det bare så skrive, jamen det er lige den der gruppe der, som er så venner eller bekendte, eller så dukker der bare mennesker med ind til vores hangout, så sidder vi bare og hygger. Hej Terrence. Jamen det er jo vældig hyggeligt. Det er skide hyggeligt. Det kan vi godt lide. Ja. Godt. Det kan I jo se i vores hangout-cast, kan man så sige. Ja. Hvordan det ser ud nu. Ja. Det er service, det her. Ja. Og vi regner med, at det bliver bedre. De forbedrer, de skulle gerne få lidt. Jeg synes kvalitetsmæssigt efter med det nye forbedrede hangoutcast, der er som om den lægger lidt mere pres på streamingen. Jamen det kunne jeg godt se på din også på optagelsen sidst. Men det der også bliver godt, det håber vi jo kommer til alle. Men det er muligheden for at broadcaste dit hangout, sådan så du har op til 10 mennesker ind og snakke. Så vi kommer til noget live? Ja, du har op til 10 mennesker ind og snakke, men så kan du sidde og være publikum og kigge på. Ja. Love it. Det var 5 for mig. Vi skal også sige tak til Måns. For hans mange gode kommentarer. Måns, han er meget, meget aktiv i vores kommentarfora, kan man sige. Ja. Og kommer med rigtig mange gode indspark, og han er i fuld gang med at lave noget Titliviki, ved jeg. Ja. Sådan lidt for at samle nogle idéer omkring Linux og Linux-miljøet her. Ja, lige nøjagtigt. Det er rigtig godt, at jeg sådan i gang sætter en ildsjæl. Nemlig. Det er smukt. Det er altid rart. Der er også nogen, der mener, at vi burde have et forum på vores Kanal Tux-side. Ja. Jeg ved ikke rigtig, jeg tror ikke, vi er store nok endnu. Jeg synes, så længe det kun er Måns, der laver de lange indlæg, så tror jeg, at vi overlever. Ja. Jeg synes, det er helt fint, at Måns han skriver de lange indlæg. Det synes jeg er fint også. Ja. Men altså, hvis der skulle være nogen, der synes, det kunne være rigtig hyggeligt at have et forum at hænge lidt ude i. Så skriv det. Ja, hvis der er flere, der synes det, så laver vi da bare det. Det kan vi. Vi kan lave alt. Vi kan alt. Ja. Ja, og så skal vi sige tak. Der var en kæmpe donation, sidder jeg lige og kommer i tanke om. Kan du huske, hvad han hed? Han hed Pau. Pau? Jeg kan ikke huske efternavnet Pau, men du ved, hvem du er. Tusind tak. Mange tak.
Det er gået direkte til kokain. Ja. Jeg er mere... Jeg stikker. Nå. Det har jeg også prøvet. Børnene, de løber rundt, så før man ved af det, så sidder man alene og en nålepude. Ja. Sådan er det. Kan jeg vide, om det offentlige ser det her? Ja. Hvad med Morten? Jamen, Morten. Ja. Jamen, Morten kommer også. Morten Juhl Johansen. Der var den igen. Morten Juhl Johansen. Morten Juhl Johansen Søltefejer. Der var den. Var du god. Ja. Han er også en rigtig god indsparker på vores fora og rigtig aktiv. Og han er jo rigtig aktiv i hele åben. Der er nogen, der mener, at Morten er internettet, fordi han er overalt på alle forums. Ja. Og kommer med kommentarer alle steder. Ja. Men når jeg ser hans Google Plus-strøm, så er det sådan noget 3:00 om natten. Going to bed now. Og så kan man se der 5:00 eller 6:00. Tired. Jeg får lidt søvn normalt. Jeg får endnu mindre. Og apropos Morten, så skal vi huske at nævne Fluk. Fluk, ja. Fyns Linux User Group. Jeps. De har fået sig en rigtig fin ny hjemmeside, som I skulle tage og kigge på, hvis I... Bestemt. Har du det, eller bor i nærheden og kunne tænke jer at stifte nærmere bekendtskab med Fluk? Hvad er det URL'en er? Er det ikke fluk.dk? Det er nemlig det. Den er til at huske. Det er den, ja. Og pænt design. Ja. Hyggelig. Ja. Indbydende, synes jeg faktisk. Enkelt og fint. Ja, godt lide det. Ja. Men det var sjovt for den her gang. Det tror jeg, det er. Det næste show, der kommer, det bliver noget hangout. Yes. Og vi skal lige... nu sidder jeg jo og kigger for dårlig samvittighed. Nu har jeg set alle vores videobeskrivelser. Vores show notes, de er helt af helvede til. Ja, men nu har vi ikke lavet noget green screen den her gang. Så der skulle gerne være lidt mere tid til sådan lige at få detaljerne på plads. Vi skal i hvert fald nok blive bedre til lige at få lavet noget ordentligt noter med noget link og sådan lidt. Det er taget til referat. Ja, det bliver vi sgu nødt til. Ja. Hvad var det mere, jeg synes, vi lige skulle huske? Det var nok bare det. Tror jeg faktisk. Jo, og så er der lige 2 episoder, der mangler noget lyd på. Det bliver rettet. Det er noget lyd. Fordi det skal altså... Lyden er lige så vigtig som videoen, Jesper. Sig det efter mig. Nej, men det synes jeg jo ikke. Lyden er lige så vigtig, Jesper. Jesper, han er videotosser. Jeg er med til lyden. Ja. Men lad det ligge. Det skal nok komme. Show notes og huske lyd. Ja. Kan I have det godt. Hej.